Så er det en ny dag, et nyt afsnit. Hvad sidder jeg og laver? Så hygger jeg. Har I fundet en lille... Det kan være, lige kom hjem fra skole eller arbejde. Kan være det i morgen. Det kan være, det er det nat. I først lige har fundet ud af, jeg har uploadet, fordi at YouTube ikke har sagt det til jer. Men husk, hvis I altid vil være opdateret, fordi YouTube kukker rundt i deres systemer, så tryk på den lille ringklokke, efter I har abonneret til mig. Så er I sikre på, at I får at se mine videoer, at de er kommet op. Men lige nu, der er vi på vej over til Rasmus Brohave. Vi skal over og filme med ham. Klokken den er alt for tidlig, og jeg har bare ligget sådan... Fuck mig, jeg satte mit vækkeur til klokken 6, og jeg har bare ligget sådan... Det orker jeg ikke. Så nu er klokken sådan 7:15. Eller den er 7:20. Jeg vågnede 7:15, bare for at hoppe i tøjet, og så bare komme ud, fordi jeg er simpelthen så fucking træt. Jeg faldt først i søvn klokken 1. Hold kæft, mand. Men lad os komme over til ham. Fedt. Så valgte mit bus lige at være 7 minutter forsinket, så jeg ikke kan nå. Jeg nåede ikke toget. Så har jeg lige en halv time, der skal gå her. Før næste tog, det kører. Hvad fanden kan man bruge den tid til? Sidste gang jeg skulle hjem til Rasmus, var der ikke problemer der med toget, eller med at vente ekstra. Det er fordi, de kører til tiden, det er det der problemet. De holder tiden, de gør, og det gør ingen andre. Det er for dårlig stil af jer. I skal ikke holde tiden. Men nu er vi i toget, som I kan se, og så skal vi bare over til ham. Fyren, karlen, hvad end man kalder ham. Det er bare, at jeg må finde Rasmus, du. Hvor fanden er det, mand? Oh, yeah. Hvad så kunne du være her, hva'? Så det er af. Skat hen med de beskidte sko. Du lukker bare røven, de hele lys. Hvad bliver det i dag? Jeg giver dig luk røven. Det var dig, der... Ja, jeg har 1 minut 40, jeg ved hvad. Så er du aldrig til 10. Det er sko. Mulig stor røvhul. Så har vi lavet første video. Er der ikke alt for mørkt der? Jo, sikkert, mand. Jeg er ligeglad med. Hov. Ej, det er alt meget det lys. Så vi får lavet første video. Det har vi. Så venter vi bare lige på, at jeg bliver lidt bedre, så vi kan lave anden video. Ja, yeah, med Billy. Til Rasmus' kanal. Ja. Yeah. Hvad fanden har du gang i, fyr? Jeg har lidt nøje på. Ej, jeg skal bare have noget gammelt skrammel her. Åh, for helvede, fyr. Kan du skide den app med? Nej, Ira, du må da selv finde ud af det her. Det skulle da pisse hårdt. Åh, det er så svært. Åh, for helvede! Jeg hakker spætten! For satan! Du ramte mit ben! Du ramte mig lige der, mand. Lige på beneren. Nå, så det er arbejdsskadeforsikring, måske. Ja. Hvordan samler man den egentlig? Det kan jeg sagtens. Hør lige kameraet, så samler jeg den. Vi skal bare lige se. Så kører man den her op. Er du sikker? Ja. Prøv at høre, lige om lidt, så sætter jeg alle mine ting i den her. Det er overhovedet ikke sådan her. Jo, de her håndtager skal jo være udenfor. Ja, nej, fordi håndtagene stikker altså igennem her. Nå, for helvede. Så holder du igennem der. Så holder du igennem der. Kan du lige prøve at sætte dig i den, så vi kan se, at den kan holde til noget vægt? Den kan jo ikke holde til noget, fordi den er for få. Dag for... Ej, hyre. For helvede, så har du mikrofon. Er der post, eller hvad? Det er bare en lydtest. Det er bare en lydtest, jeg tror, der skal skrues op. Ja, det er jo meningen, at vi skal optage Rasmus' eller den video til Rasmus' kanal udenfor. Men manden, han har lige valgt at vælge en dag, vi skulle optage, hvor det regner ned jo! Kan du svine mig til, hva'? Jeg siger bare, du er idiot. Du ikke lige har tjekket vejrudsigten. Ikke gør for det.
Du idiot. Ja, altså, du er nødt til at åbne døren. Jeg kan ikke bare... Nej, jeg åbner ikke døren. Jo, gå over, der skal ikke komme vand på døren ind på indersiden. Hvad med min kamera, er sgu da vigtigt. Prøv at høre. 3, 2, 1. Så åbne for helvede! Din idiot. For satan, mand. Skal vi rette joke med ham? Kan du ikke komme ind, hva'? Så blev du ret i røret, hva' fyr? Du var ret i drengstrøger, hva'? Løber vi, fyr? Det er så god som det. Og vi lige gået ind i brosen her, fordi Rasmus lige skulle hente en pakke, han har fået. Ja. Hvad du har købt, Rasmus? Jeg har købt objektiv, for jeg skal til Barcelona. Farlig fint. Ja, sidste år med din vlog, så jeg skulle til Tanzania, nu skal jeg til Barcelona. Hold kæft, jeg er en traveler. Du rejser rundt jo. Ja. Nå, så fik vi hentet den pakke der. Nu skal vi jo optage den vidt, fordi nu regner den nemlig ikke. Det ligner faktisk, der er solskin på vej. Ja. Så jeg ved, hvor det er, du vil hen og filme. Men det er så langt. Vi finder dig hen. Og så skal vi lige optage den video til Rasmus, så det er hvad, vi vender tilbage, når vi er færdige med det. Det kan det være. Det kan godt være, at Mars slutter. Arh. Out to Instagram. Så har vi fået filmet den video til Bromuses kanal. Nu tror jeg, at vi skal smutte tilbage til det lille hjem. Og så skal vi skal lige få redigeret nogle ting og sådan noget. Og få spist min rejsalat, jeg købt. Så ja, det er det, vi skal nu. Får du taget nogle Instagram-billeder? Ja, for helvede. Så ser man lige Futte. Du er snart ved at være der, eller hvad? Danmarks bedste YouTuber. Har du fået taget det i thumbnail? Hvad for noget? Det er thumbnail. Jeg kan ikke bruge det der til noget. Hvad har hun taget så dumme? Jeg ved ikke engang, hvor meget det er. Ej, for helvede. Det er Danmarks bedste nye video. Så. Hey, så prøv lige at kigge her. Prøv lige at gøre det der igen. Og så kig bagud til mig. Sådan der. Så ligner det også lidt Alberts vlog. Ah! Hej! Hej! Okay, er du klar? Skal jeg prøve at lege her? Ja, nu er du Albert. Okay. Hej hej! Så er vi her. Er vi der? Chinese. Hej hej. Can you wink? Can you say hello? Where are you from? Hello. Hong Kong. I'm also from Hong Kong. Is Hong Kong in Thailand or Asia? Okay, vi skal ikke gøre grin med hans hand. Nu klokken, den er blevet 18. Og jeg har siddet og redigeret den video, mig og Brumus, vi filmet. Med ham og Ulla lavet bøffer. Og Karim lavet bøffer. Ja, så skal vi have mad her lige om lidt, og så... Rasmus, han har også redigeret, så vi har egentlig bare sættet og redigeret sammen. Jeg føler lidt, at vi skal leve op til noget i de vlogs her. Fordi folk har skrevet det. Det er sjovt, når vi snakker fynsk og alt muligt. Men det er jo bare sådan, vi er, vi gør. Du skal ikke leve op til noget som helst. Det er jo ikke en Albert-vlog, det her, vel? Nej, for helvede det, man. Jeg skal smække dig i flæsket. Nej, du skal ikke slå mig i flæsket. Ja, nu vender vi på, mor Ulla, hun får lavet nogle bøffer. Tror du, der er løg til? Eller er det bare bøf? Det er bøf med løg og sovs. Er der sovs til? Ja. Nå. Det er da farligt fint. Ja. Det glæder mig til. Jeg snapchatter lige. Nu trykker du luft i den. Det er en kat. Vores mål nu, det er noget IKEA. De lukker om... De lukker om 40 minutter, og vi har 33 minutter til at køre. Om 40 minutter. Ej, de lukker... om 40 minutter, og vi har... Hvad sagde du? Vi har 33 minutter til at køre. 33 minutter til at køre derud, så vi skal helst ikke ramme noget rødt lys. Ej, det vil være noget lort. Så nu må vi se, om vi kan nå derude, jo. Ja, for helvede. Hvad er det? Skal du noget lys på, når du har købt den? Nå ja, for helvede. Det er sgu da helt glemt. Sådan der, Pits. For satan. Helvede, Pits. Så er der lys. Sådan, Piller. Så kan du se, hvor du kører. Ej, for helvede, jeg er helt blind. Hvad er det, du skal bruge? Jeg skal bruge... Og for helvede, jeg kan se nu. Hvad du skal bruge? Jeg skal bruge kasser til alt mit kameraudstyr. Nå, for helvede. Jeg skal ligge ordentligt. Den farlig fint. Ja, vi ses lige om lidt igen. Okay. Nå, for helvede. Vi er her i kvarter 40, mand. Vi nåede det, sgu! Selvfølgelig nåede vi det. Det var mig, der kørte. Træt af folk, der går i IKEA et kvarter før at lukke, ikke? Ja, det er fandme douchebag. Jeg skal lige kigge på et køkken. Helvede, det var. Ja. Du er næsten en yoga-stilling. Ej, nu stopper du.
Hvor du? Vi skal den her vej for at gå videre. Sig dog for helvede det. Jamen, jeg ved ikke, hvad du der tænker. Det er overhovedet ikke den vej der. Der er ikke nogen mennesker herinde. Nej, du er ikke. Vi er også, altså, du er gået op på øverste etage, hvor der kun er møbler, og du skal have kasser det nede under din store drog. Nej, kasser det er altid øver, for det er plastik, så det kan ikke holde til det. Du kan putte 5 liter vand i. For helvede. Men jeg kan ikke skilte dem af. Hvordan fanden skilte du dem af? Det er må du putte babyer ned i? Nej, for helvede. Hvis ikke vi kan kigge dem her, så går jeg fandme til at lave jeres ene. Vi skal ud. For helvede. Shit, man, de er lukket nu. Hvis ikke vi kan betale det her, så laver jeg en scene. Har du fået din kasserpils? Ah, du er jo lige i IKEA og købe kasser. Vi hørte det sgu til 10. Hvad tog du? Hold da kæft. Hva? Jeg fik mig rigtig købe kasser, mand. Vi ses også. Har du fået lidt tips, eller hvad? Nu gik de alle sammen i stykker. Ja, nu gik de i stykker. Kan du lige åbne for mig? Det er fordi, du kørte mig hjem, ikke? Det fik jeg lige. Ja, det var for at være sammen med dig. Ja, tak fordi du gav at være sammen med mig. Nu får du nogle tips. Lønnen, ja, vi ses. Jeg sender lige en faktura med det sidste, ikke? Det gør du bare, ikke? Det vi ses, ikke? Add mig på LinkedIn. Ja, ja. Det skal du sige fast nu. Ja, ja. Hej, hej. Ja, du må hilse mor Ulla. Ja, ja. Og de andre. Jeg skal pisse nu. Ja, ja. Klokken den er lort nu. Den er 00:30, tror jeg. Og jeg vil bare lige sige, at jeg slutter vloggen her for i dag. Tak fordi I så med. Jeg sidder og redigeret den der video, mig og Rasmus har filmet, har jeg fået redigeret færdig. Så den er klar til at komme op og spørge Kasper. Nu er jeg gået i seng, fordi jeg skal tidligt op. Jeg skal op og redigere igen, og skal hente Freja og sådan noget. Så det bliver rigtig spændende. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej.